kan jeg altså bare kan 1 og bare kan 2. Og jeg skal lige høre, har I sådan godt styr på jeres mytologier herinde? Wow, nørder. Det er jo så heldigt, fordi vi skal se Sasha som Ares fra Sinbad og Laura som Hades fra Hercules. Til hvad? Til en ny film! Med hvem? Med Peter Plysch. Jeg søger rollen som den nye grisling. Ja, Alex! Hvad med vores film? Du lovede det for så lang tid siden. Pff, prøv at høre. Med dine øjne og mine behårede ben. Hvad med dine behårede ben, skatter? Må jeg se dem? Gå da væk med dig! King Kong har ringet. Han vil gerne have sine ben tilbage. Nå, er det for skræmmende for dig nu, hva'? Der er intet, der kan skræmme mig. Siger hvem? Det gør alle mine fans, og på bagerste række. Hvorfor fanden tror du, de har sat sig op på bagerste række, hva? Skræmmende. Hvad med dine fans, Iris? Jeg kan ikke høre dine fans, eller se dine fans. Ja, det vil så sige, det rager ikke dig, men hvor er Pina og Plage? Jeg kan ikke se Pina og Plage. Kan I se Pina og Plage? Hvor er Pina og Plage? Pina og Plage, de er... De der hjemme, de har lavet en Facebook-side, en fanside på Facebook af Hercules. Så sagde jeg. Så kan du godt lide Hercules, så altså, er du meget afhængig af Facebook. Altså, Hercules er større bryster end mig, så selvfølgelig kan jeg lide Hercules. Okay! Var det skræmmende nok? Nej, jeg sagde, at der ikke noget skræmmende mig der. Sikker?